Nu har jeg. Det er lige meget. Kære dig, vi er en muldvarp. Det er en sang, skrevet af Bastian Klingsten. Komponeret af Mathias Olesen. En comedy. Det er godt. Kom nu, Vivi. Kom nu, Vivi. 8. B. De var ude at sejle. Det er rent, det er godt. Men de kældrede næsten alle sammen. Bene kan græde og græde og græde, men hans tøj blev ikke tør. Han er overlevet, men venter spændt på at få en pølse. En pølse med ketchup og remoulade. Måske et stykke brød. Bagefter han har spist pølsen, skal han være dommer til Miss 8. B. Og så skal han måske spise en pølse mere. Bagefter det skal han ligge til med 5 drenge. Og få en pølse mere. Det er Vivi. Anden vers. Og kom anden vers. Bare slut med det der, det var. Jeg kan godt lide, at du siger, den er komponeret. Næste dag. Hvad skete der dog der? Alle sked i teltet. Men Søller ville have mere. Han kunne ikke få nok. Så han råbte, Vinnie, kom med din kok. For alle var ude at sejle i kano, men Vinnie kan kendre. Han blev våd. Rødderinde, når han hygger sig. Det var værre end når. Det hele bliver for meget. Jeg føler mig lidt ligesom gammel ryger, når jeg sidder her ved ilden. Jeg kan ikke få vejret. En lille kano. Så nu er det lyst, den ved. Den her, det er Stine Nielsen. Det er sådan en lille sang her i dag. Stine Nielsen, kom med væk. Jeg var ude at sejle med 8. B. Jeg var ude at sejle med Frederik V. Men han pullede, fordi han blev våd. Han sagde, det var min skyld, men det troede jeg ikke på. Våde, Vinnie. Hvorfor er du så våd? Det er fordi, jeg ser dig, Stine. Okay, stop. Det er fint nok nu. Det er så meget på Facebook, det der.